Så lad os bare gå i gang. Jeg håber, at Eva har fået styr på sin lyd. Foredraget handler jo lidt om sundhed. Selvfølgelig, det er jo det, jeg gør. Det er det, jeg gør mig i. Og det, som jeg egentlig tænkte var ret relevant, det var, at nu nærmer julen, så vi kender alle sammen det her med, at man får det i maven, bliver oppustet, og efter jul, så skal man sandelig også tabe 5 kilo, fordi at man har taget alt for meget på. Og hvordan kan vi forebygge, at det sker? Det er jo ret interessant, synes jeg i hvert fald. Lad mig lige starte med en kort præsentation af mig. Jeg kan godt se flere af jer kender mig, men der kunne godt sidde nogen her iblandt, som ikke helt ved, hvem jeg er. Jeg hedder Mie Ventesbo, jeg er sundhedsrådgiver, og jeg er uddannet hos ham, der hedder Omar Cadogan. Så er jeg lægeeksamineret den læge, der hedder Pia Norup. Og muligvis, at I alle sammen har stiftet bekendtskab med dem på tv-skærmen, hvor de lavede programmerne for nogle år siden, der hedder Kan man spise sig rask? Og jeg har selv været igennem en hulens masse sygdom, så derfor var det virkelig, virkelig interessant for mig at opleve, hvordan at hele mit liv faktisk kunne ændre sig. Fordi jeg så ind i et scenarie af at faktisk aldrig rigtig få et ordentligt og funktionelt liv mere. Og i dag er jeg jo, som flere af jer ved, fuldt aktiv og har camps i Spanien og underviser i sund kost og næring. Jeg er coachuddannet i den mentale del også, det vil sige, at når folk er i et forløb hos mig, så handler det om mere end kun det at skulle tabe nogle kilo. Det handler om hele pakken. Og hvis man er i et forløb hos mig, fordi man er syg, så er der jo også en masse mentale ting, som skal spille ind. Og dem tager vi undervejs, når folk er i forløb hos mig. Så jeg kigger meget holistisk på hele kroppen. Jeg tager ikke og symptombehandler. Jeg har det med at finde årsagen til, hvad er det egentlig, den her sygdom er opstået af. Noget af det, som er rigtig interessant, som jeg sidder og arbejder med, det er, at vi kan teste urin for eksempel, vi kan teste afføring, spytprøver og alt muligt andet kan vi teste, men noget af det, som jeg bruger rigtig meget, et fantastisk værktøj, det er, at når vi tester urinen, så kan vi både se det her øjebliksbillede, men vi kan også se noget, som har ligget længe. Et rigtig godt eksempel er en kvinde, som jeg har i forløb lige nu. Hun er 81 år gammel. Hun havde fået fibromyalgi, og hun havde fået en diagnose på begyndende demens. Og når man måler sådan noget demens i Danmark i dag, så måler man noget, der hedder acetylkolin i hjernen. Og så ser man, om folk kan producere det. Og det kunne hun ikke rigtig, kunne man se, men man kunne ikke se, om det i virkeligheden, når man spørger ind til det, så kan man ikke se, om det er en begyndende demens, eller om det i virkeligheden er nogle andre ting. Men det, som jeg kunne se i hendes urinprøve, hendes afføringsprøve, det var faktisk, at hun havde, for det første havde hun ikke fibromyalgi, og for det andet havde hun heller ikke begyndende demens. Hun var faktisk forgiftet af ammoniak, og når vi kiggede tilbage i hendes historie, så kunne hun faktisk selv fortælle, at i 2017, så havde hun en influenza, hvor hun ikke kunne smage, og hun kunne ikke lugte. Og det eneste, hun sådan kunne smage og lugte, det var ammoniak. Det vil sige, at vi kan i hvert fald spore denne her forgiftning tilbage til 2017. Og nu er vi i 2023, og på 8 uger, der har jeg faktisk fået hende til at være så, så god i sin helbredstilstand, så nu er hun begyndt at sove om natten, hun er begyndt at have en normal afføring, hun er blevet glad, har fået overskud, og der er rigtig mange positive ting. Jeg glæder mig altid til, når vi skal snakke sammen, det gør vi med jævne mellemrum, fordi at hun rykker sig så hurtigt. Og det er jo egentlig lidt sjovt, fordi damen er altså 81, så det her med at snakke om, at det er for sent, og på et eller andet tidspunkt, så gider man måske ikke rigtig mere. Det er så en holdning til det, men en anden holdning kunne jo være, at hvorfor ikke få det bedste ud af de år, vi har her på jorden. Det synes jeg jo i hvert fald er noget af det mest spændende.
Jeg vil godt starte med at fortælle en lille smule om basal sundhed, fordi inden vi ligesom kommer til den her del omkring alt det her lækre julemad med fed kost og sukker og alkohol og sådan noget, og hvordan er det, at kroppen den reagerer på det, så synes jeg lige, at jeg vil prøve at fortælle en lille smule om, hvad basal sundhed er. Fordi noget af det, som jeg møder meget, meget ofte, det er, at folk de siger, jeg lever sundt. Men når jeg så går ind i det med nogle helt andre briller på, end man gør, hvis man for eksempel kigger på Sundhedsstyrelsens anbefalinger, så kigger jeg på det med en nysgerrighed i forhold til årsagen til, at man har nogle symptomer. Fordi man kan ikke bare sige, at man lever sundt, hvis det ikke er i overensstemmelse med egen krop. Vi er alle sammen unikke, og vi skal behandles unikke, og vi skal passe godt på os selv. Og det gør vi bedst muligt ved egentlig at vide, hvad er det, der sker i kroppen. Og hvis man så skal tage et eksempel fra min egen krop, da jeg fik lavet min urin- og afføringsprøve første gang, og så er jeg blevet længere tilbage blevet DNA-testet, der kunne man faktisk se, at i forhold til min DNA-test, så var jeg ved at spise mig til nogle af de ting, som der egentlig stod i min DNA-test. Så man kan sige, at den arvelige del vil lige pludselig komme til udtryk, altså den DNA-mæssige arvelige del. Vi har 2 forskellige arvedele. Den ene er DNA-mæssigt, og den anden er sociale arv. Og lad være at tage det sociale arv som noget negativt, for det kan bestemt også være positivt. Det er desværre bare et ord, som oftest bliver brugt i meget negativ forbindelse, men lad være at tage det som det. Det, der så var interessant, det var, at da jeg så fik den her urin- og afføringsprøve, resultaterne på dem, så kunne jeg jo så netop se, at hvis jeg ikke ændrede kurs, så ville de negative ting komme til udtryk i mit liv på et tidspunkt. Og det havde jeg selvfølgelig ikke lyst til, fordi der var jo også nogle ting, som ikke var særlig hensigtsmæssigt. Det, som jo så er interessant, det er jo så, at man kan godt råde og vejlede i det, der hedder den basale sundhed. Og til dem af jer, som ikke har fået downloadet min e-bog, jeg lægger lige linket ind til jer her. Den kommer her i, og der behøver I ikke at gøre lige nu, men I kan lige kopiere det, hvis I har brug for det. Og ellers så inde på min hjemmeside scroller I så bare helt ned i bunden, og så kan I hente e-bogen, som handler om den basale sundhed. Men den vil jeg gerne lige gå en lille smule igennem her. Jeg arbejder ud fra de principper, som hedder Kramsfaktorerne. Og Kramsfaktorerne handler om kost, rygning, motion, alkohol, stress og søvn. Så det er sådan de der basale ting, der skal være på plads for, at vi kan kalde os basale sunde. Det er jo så en anden ting end, når vi så tager en urin- og afføringsprøve eller en DNA-test, fordi så bliver vi meget mere specifikke, så er vi ude i det, der hedder biohacking, med et fint, godt engelsk ord. Men Kramsfaktorerne, hvis vi kigger på kosten først, så handler det i bund og grund om, at vi sørger for at få 600-800 gram grøntsager om dagen. Vi sørger for at få masser af protein, og vi sørger for at få nogle gode fedtstoffer. Og lige ganske kort for at nævne, hvad gode fedtstoffer er, så er det fedtstoffer, som er rene, det er koldpresset, det er jomfru, det er ting, som ikke er bearbejdet og branket og ødelagt og udvundet med mærkelige metoder, som de desværre bruger i produktionen, når de laver tingene. Så jo renere vi ligesom kan få det, jo bedre er det. Hvis vi så kigger på kosttilskud, bare lige for at tage det med ind under kosten, så er det jo sådan noget, som noget vi ikke kan spise os til, for eksempel, det er selen. Der er det vigtigt, at man får det, der hedder en selengær, fordi den er faktisk også kræftforebyggende, det kan man se i masser af forskningsforsøg, der efterhånden er lavet. Så har vi D-vitaminet. Det er super vigtigt at få D-vitamin, især når man er dansker, og det er mørkt. Allerede fra september og helt frem til starten af april, eller slutningen af april, starten af maj,
der har de fleste danskere behov for et tilskud af D-vitamin. Og det skal være i en kapsel med olie i. Og igen, sørg for, at det er en god og ordentlig olie, som der er i de her kapsler. Når vi så skal have transporteret tingene ordentligt ind, så kan vi ikke undgå at komme til at tale om K2-vitaminet, som jo fjerner overskydende kalk fra blodkarrene, sørger for, at D-vitaminet kommer over til knoglerne, så kalken kan blive transporteret derind, og det hjælper K2 med. Så det er også et meget vigtigt vitamin, som kan være rigtig svært at spise sig til. Så har vi magnesium. Langt de fleste mennesker får faktisk ikke nok magnesium, og det kan både give søvnforstyrrelser og kramper og alverdens mærkelige ting, problemer med slimhinder og sårheling osv. Der er virkelig mange ting, som er i kølvandet på, hvis man ikke får nok magnesium. Og så den sidste, jeg lige vil nævne, det er fiskolie, altså omega-3 fedtsyre. Og det er jo ikke, fordi vi ikke skal have omega-6. Problemet er bare, at det får vi alt for meget af i den moderne kost i dag. Og selvom at man kan sige, hvis vi spiser rent, så er det desværre stadigvæk sådan, at især hvis man ikke spiser økologisk, men man spiser konventionelt kød, fjerkræ, fisk, whatever, så er indholdet af omega-3 utrolig ringe, og alt for højt indhold af omega-6. Og det vil sige, at der kommer en ubalance i de her to. Det er meget vigtigt at få balanceret dem, sådan så i virkeligheden, hvis det skal være optimalt, så skal vi have målt den 1-1. Det vil sige, at der skal være lige så mange brandmænd, som der er ildebrænde, hvis man kan kalde det sådan. Og omega-3 fedtsyren er jo med til at sørge for, at vores blodkar er fleksible, og vores cellemembraner er fleksible. Og det er noget af det, der i høj grad også er med til at være kræftforebyggende. Så det var sådan den kostdelen, og så har vi jo så rygning, det ved vi godt alle sammen, at det er alle former for rygning, også passiv rygning, og det er tykketobak og snus og alle de her ting. Det er vapes, og de har alle sammen enormt skadelige stoffer i sig. Det behøver vi ikke at gå dybere ind i, det ved vi godt alle sammen. Så har vi alkohol. Og alkohol, det går jeg helt klart ind for, at vi har i begrænsede mængder. Jeg synes, det er okay, at man drikker alkohol. Skal vi kigge på det rent sundhedsmæssigt, så er det helt klart at foretrække at drikke rødvin, fordi at de har nogle polyfenoler, nogle sundhedsmæssige virkninger, som der ikke er noget af det andet, der har. Også et lavere indhold af sukker også. Så hvis man skal kigge på det, og så holde sig selvfølgelig til nogle ganske få genstande, og lade være at drikke hver dag. Det er også en rigtig god ting. Så kigger vi på motionen. Helt basis motion. Der er lavet en hel masse forskning omkring, hvad er det egentlig kroppen har brug for. Det som jeg har kunne lære gennem tiden og finde ud af og forske, for kigge på forskningsresultater osv. Der er lavet et meget stort dansk studie sidste år med Mads Tersbøl, som jo er en af vores gamle eliteløbere her i Danmark fra Team Danmark. Han er med til rigtig meget forskning. Og der viser motionsdelen, at vi har brug for at få pulsen op 20 minutter, cirka hver anden dag. Og så skal vi have den basale bevægelse. Vi har alle sammen hørt den der om 10.000 skridt, og vi har alle sammen hørt om, at man skal sørge for hver kvarter at rejse sig op og gå rundt, og man skal tage trapperne i stedet for elevatoren og cykle i stedet for bilen. Så alle ting, hvor man kan få bevægelse ind, tæller. Når jeg snakker om decideret motion, træning, så er det altså noget, vi laver som et tilvalg, hvor vi helt bevidst får pulsen op cirka hver anden dag, 15-20 minutter. Og så skal det være styrketræning. Det skal ikke være cardiotræning, det skal ikke være, hvor vi går på løbebåndet, det skal ikke være cykel eller sådan noget lignende. Det skal simpelthen være styrketræning, hvor man så kører i et vist tempo, og så øger man mængden af kilo, som man løfter, sådan så man kan blive stærkere. Og grunden til, at det skal være styrketræning, det er en længere snak, den tager vi lige ganske kort. Det handler blandt andet om kolesteroltal, det handler om hormoner. Hormoner og kolesteroltal hænger jo tæt sammen.
Og for alle de her ting skal virke, det er forebyggelse på diabetes, det er forebyggelse på kræftsygdomme, på demenssygdomme, på alt muligt. Så styrketræning er helt klart det, som I bør foretrække. Så kommer vi til søvn og stress. Og søvnen, det tror jeg alle efterhånden har fået banket ind med 7-tommer søvn. Det hedder 7-8 timer søvn hver nat. Man skal ned i den dybe søvn flere gange, og det er super vigtigt, at man rammer den her rigtig gode søvn. Det er meget vigtigt, at man arbejder med at få det her søvnen integreret på en god og ordentlig måde. Man får stresset af, og man får gjort alle de her ting, der skal til, for at man får en god nattesøvn og kommer op og sover de her 7-8 timer. Det, der så er vigtigt i det, det er, at rigtig mange mennesker, de kan ikke holde sig nede i søvnen. Og der gør jeg altså det, at jeg tilskriver eller anbefaler, at man køber melatonin, og den anbefaler selvfølgelig ikke, at man får på recept. Det anbefaler, at man får i helt naturlig form, og det er selvfølgelig noget, jeg rigtig gerne vil hjælpe med. Også hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, at de her kosttilskud, det lyder virkelig interessant, så vil jeg helt klart anbefale, at I lige tager fat i mig. Man kan ikke gå i den gængse handel og købe melatonin i dag. Det er simpelthen ikke lovligt i Danmark, men man kan godt købe dem i udlandet. Jeg vil stadigvæk anbefale, at I bruger mig til at få en anbefaling, sådan så I ikke kommer hjem med nogle dårlige produkter. For det er et relativt dyrt produkt, hvis man skal have noget ordentligt. Og det nytter ikke noget at bare putte alt muligt skidt ind i kroppen hele tiden. Så det vil jeg selvfølgelig anbefale, at I gør. Og i samarbejde med nogle bestemte magnesiumtyper, så kan det godt give rigtig god søvn. Så har vi stress tilbage til sidst. Og stress, det er jo selvfølgelig noget, hvor det skal vi jo undgå for enhver pris. Fordi, altså man kan sige, vi har den positive stress, og det er den, der sker, hvis man for eksempel går ned og træner, så stresser man kroppen, og så falder hele nervesystemet på plads og roligt, og man får typisk en mere rolig sjæl, og man får som regel bedre søvn. Men når det så går galt med stress, og det kan der jo være mange årsager til. Det kan være en dårlig chef, det kan være en dårlig økonomi, det kan være et råddent ægteskab, alle mulige forskellige ting, som kan stresse en, og så ligger man der med sine tankemylder om natten. Det er jo selvfølgelig noget, som er super vigtigt at arbejde på, fordi det, der sker, hvis stress bliver kronisk, det er jo, man kan få stresskollaps. Men jo flere gange man får det her, jo større sandsynlighed er der for, at man også udvikler kræftsygdomme. Der er større sandsynlighed for, at man udvikler demenssygdomme, fordi at kroppen simpelthen ældes for hurtigt. Så den ældes hurtigere, end cellerne egentlig bør. Og jo mere stresset man er, jo mindre sandsynlighed er der for, at man kan udskille de her dårlige celler, som jo så hober sig op, kan give blandt andet kræftknuder. Så det er sådan meget overordnet snak omkring de her basale behov for kroppen. De ting skal helst være i orden. Når de ting er i orden, eller man er begyndt at arbejde ind på dem, så kan det være rigtig hensigtsmæssigt at nørde lidt mere. Jeg har så også klienter, der siger, Mie, vi arbejder på det samtidig med, at vi nørder. Og det er man selvfølgelig altid hjertelig velkommen til. Jeg synes, det er interessant at få lave de her test, og så man kan kigge ned i dem og virkelig lære, hvad der sker i ens egen krop. Fordi hvad der sker i naboens krop, sker ikke i ens egen krop. Og de anbefalinger, naboen lever efter, er bestemt ikke noget, som ens egen krop måske altid har det så godt med. Og et klassisk eksempel, det kan være nogle af de her diæter, der er sådan noget på mode. Blandt andet keto-diæten har jo været på mode i nogle år. Og det er en diæt til syge mennesker, og den er jo så blevet hypet så meget, så folk rent faktisk tror på, at det er smadret sundt. Og jeg ser jo som mennesker, der kommer efterfølgende, hvor deres hormoner er slået fuldstændig stykker. De aner ikke, om kroppen er sulten eller mæt, eller de kan ikke sove, og sådan en hel masse ting i kølvandet på det overgangsalder, der stikker fuldstændig af.
Simpelthen fordi man har fået ødelagt alle de her signalstoffer i kroppen, fordi man har valgt at fjerne kulhydrat. Og kulhydrat er vigtigt for os at få, men det er vigtigt at få det, fordi det er vores hovedenergikilde, det er den ene ting. Og den anden ting er, at når vi så får det i grove kulhydrater, altså grove pasta, brune ris, rugbrød osv., så gavner det jo også vores tarmsystem. Så når man fjerner de her ting, så ødelægger man også tarmens muligheder for at få en god diversitet. Og når man laver en tarmtest, hvor man simpelthen laver en afføringsprøve, sender på laboratoriet, den kommer tilbage, så kan jeg jo sidde og se biodiversiteten i den. Det er et kæmpe stort område, men der kan jeg simpelthen overordnet se, hvad er det for nogle bakterier, der er for mange af, hvilke nogle mangler, og sidder der for eksempel svampe i tarmsystemet og snylter, og sådan, det kan man også se i urintesten, den er oftest langt dybere gående på lige præcis den del. Men der er det bare vigtigt at holde for øje, at når vi kigger på den individuelle person, så er det her, vi finder svarene. Så derfor så vil jeg selvfølgelig anbefale, at I ikke begynder på at rode jer ud i paleo eller FODMAP, fordi I mener, I har tarmproblemer, eller I begynder at leve glutenfrit, uden egentlig at have belæg for det, osv. osv. Vi hører jo tit den her snak om gluten og mælk og sådan noget, og hvor forfærdeligt det er. Man kan sige, der er jo nogle ting, som kan være problematiske omkring, at det ikke er ensbetydende med, at det er det for alle. Og der kan ligge nogle andre ting. Man kan godt nogle gange fjerne gluten for eksempel, og så få det bedre i maven, men i virkeligheden er det nogle andre ting, som ligger til grund for det, og det slet ikke er en glutenallergi. Og nogle gange kan man blive meget overrasket, og så lige pludselig se, at der ligger faktisk en fuldbyrdet glutenallergi, som aldrig er blevet opdaget, men man har ikke haft de gængse symptomer. Så det er også interessant. Men nu skal vi til aftens emne. Nu har jeg vist talt rigeligt om alt det andet her. Aftens emne, som handler om, hvordan er det, vi får kroppen til at, makke ret. Hvordan får vi kroppen til at leve med fed julemad og i hele december, og alkohol, snaps og øl, og hvad der ellers fylder, chips og hvad man ellers får, konfekt og så videre. Der har jeg gjorde det her i år, der har jeg faktisk arbejdet benhårdt på at udvikle et detox-program. Og det er også det, jeg udlodder til jer, som er live i dag. Der har jeg arbejdet sindssygt hårdt på at opfylde så mange vitaminer og mineraler i kosten som muligt. Mæthedsfornemmelsen, samtidig med, at vi renser leveren. Og samtidig med, at vi får helt normalt mad. Så der har været rigtig mange ting inde over i alt det her. Det jeg så fandt ud af, og det var lidt tilfældigt, det var, at jeg bor jo til daglig i Spanien, og der havde vi ret mange fester nogle dage i træk, og det havde vi umiddelbart efter, at vi var 6, der startede på detox-programmet samtidig. Det var, jeg havde nogle testpersoner med, og nogle af dem var med til den her fest. Og det, der var fælles for dem alle sammen, eller os alle sammen, for det var også mig, det var faktisk, at ingen af os havde de her gængse symptomer på, at vi havde været til fest 4 dage i træk. Vi havde fået alkohol alle 4 dage. Vi havde spist chips. Vi havde fået masser af mad. Og ikke helt af den sunde, for det var restaurantmad, vi havde fået, men vi fik jo både flæskesvær eller flæskesteg og and, og der var alverdens ting og sager. Og det, der så var super, super interessant i det her, det var, at ingen af os havde tømmermænd. Ingen af os havde ondt i maven. Og vi kunne ligesom bare stå op næste dag, og så fortsætte til den fest, der var. Og det synes jeg var interessant. Så jeg begyndte selvfølgelig at tænke lidt over det her med, hvilke nogle biologiske processer er det, der sker, når man laver sådan en detox. Mit detoxforløb, det var 11 dage. Og der er fuld kostprogram til alle dagene, og der er fuld
opskrifter det hele til alle dagene. Og alle havde fulgt programmet fuldstændig, fordi det var sådan et testforsøg, eller testforløb, vi kørte på det. Og vi lavede, altså dem jeg havde fået ind, lavede daglige rapporter til mig om, hvordan de havde det, hvordan de havde klaret det med opskrifter osv. osv. Så derfor ved jeg, at alle havde fået det optimale ud af det. Jeg havde en pige, som under testforsøget faktisk blev gravid, og hun havde gået i inseminationsbehandlinger 3 gange med sin mand, og ikke kunne blive gravid en eneste gang. Og efter kort tid under mine vinger, så var hun blevet gravid. Det var jo super interessant. Det var sådan en ekstra bonus, der kom i det. Alle tabte sig. Den, der tabte sig mest, var 3,8 kilo. Den, der tabte sig mest, har været 6 kilo. Og det har også været interessant. Det har jeg lige sendt min far igennem det her, fordi han har nogle sundhedsmæssige issues, som vi skulle have kigget på. Han har fulgt programmet, og han har jo tabt 6 kilo på de her 11 dage. Så det er jo også interessant. Min far er 79. Og jeg synes, det er mega sejt gået, og det behøver ikke at have nogen alder, for at man gør de her ting. Og så tænker jeg, en mand på 79, jeg forstår, hvis du er en kvinde, men en mand på 79, der rent faktisk vælger at gå all in, det er så sejt. Men når man så detoxer kroppen, kigger på de biologiske processer, så handler det jo selvfølgelig rigtig meget om leveren. Leveren er jo sådan lidt en skraldespand. Når vi spiser, især hvis vi får produceret fødevarer, alt for meget fedt og sukker og sådan nogle ting, så kommer det ind i kroppen, og så tænker kroppen, hvor skal jeg gøre de her ting? Og der er jo selvfølgelig noget, som kan bruges nemt, fordi det er det, vi kalder rigtigt mad. Altså ting, hvor den bare kan tage ind og putte ud, hvor det skal være, og så kommer resterne ud i toilettet om natten. Eller om morgenen. Eller i løbet af dagen. Og det der, man kan sige, det som leveren gør, når der så kommer noget ind, som det ikke ved, hvad er, så sidder den sådan lidt og tænker, hvor skal vi bruge det her hen? Vi kan ikke rigtig bruge det der, og vi kan heller ikke rigtig bruge det der. Så, ved du hvad, vi stopper det lige ned i leveren, og når Erna hun så sover, så poster vi det ud i blodbanerne. Og folk, der for eksempel vælger at gå på et fasteprogram, det kan være den som det, der hedder intermittent fasting, det vil sige, at man faster i mange timer, og så spiser man i et lille spiserum, det kan være 8 timer eller sådan noget, men det er typisk være. De får nogle gange konstateret forhøjet kolesteroltal, det begynder simpelthen at stige, og det, der sker rent biologisk set, det er, at man simpelthen leveren tømmer sig selv. Så når man så får taget en blodprøve, så vil det ofte vise, at man har forhøjet kolesteroltal, og man har typisk også fedt i blodbanerne. Og det vil vi jo, man kan sige, at fedt i blodbanerne vil vi i hvert fald ikke have. Men forklaringen på, at kolesteroltallet stiger, det er simpelthen fordi, at leveren den begynder at afgive nogle af de her ting, som vi ikke har lyst til, eller den ikke har lyst til at have. At hvis man laver sådan, kan forestille mig, man laver sådan en fograisering af leveren, ikke? Du ved, man stopper det bare ned, og leveren den til sidst sådan, stop, ikke mere, og så poster det ud i blodbanerne. Det vil vi gerne undgå. Og det, når man så detoxer, så går vi ind og hjælper leveren til at afgifte. Men fordi vi gør det med rigtigt mad, og ikke med en eller anden fuldstændig vanvittig diæt, man lige har slået op i alt for damerne, eller på de sociale medier, var jeg vil sige Google eller noget andet, så giver vi kroppen alle de bedste forudsætninger for at arbejde, som den skal. Den får alle de næringsstoffer, den har brug for, den får alle de energidepoterne bliver fyldt op, leveren den får alle de bedste vilkår, vi begynder at hjælpe den med at afgifte. Og så kan man sige, men kroppen skal da kunne afgifte selv. Ja, det skal den kunne. Og jeg vil så våge at påstå, at i cirka 50-60% af de mennesker, jeg tester, de kan ikke selv afgifte. Og det er jo ret interessant. Så når man køber for eksempel, lad os sige bare Kærgården, Bakkedal, Becel og putter det i sin mad, så er der så mange giftstoffer i det, som kroppen ikke ved, hvad den skal gøre med. Og hvis man så ikke kan afgifte,
Så ligesom lidt tilbage til den her dame, der havde fået ammoniakforgiftning, som jeg startede med at fortælle om, så bliver det jo en problematik, som altså hvor man sådan selvforgifter sig selv til sidst. Og det kan risikere at gå blandt andet i hjernen og gøre nogle uhensigtsmæssige ting der. Det, der også er interessant, når man detoxer på den måde, det er jo så, at man kan få stofskiftet op at køre. Og der er mange, der siger, men det kan man ikke rode med, og det er noget frygteligt sludder. Selvfølgelig kan man hjælpe sit stofskifte til at optimere. Det er jo en forfærdelig sludder, det andet. Men desværre hører jeg det tit, og det er en stor misforståelse, at stofskiftet er, som stofskiftet er, og stofskiftesyge kan ikke gøre andet end at tage medicin, og siger medicinalbranchen. Og det vil jeg gerne have lov til at anfægte. Fordi jeg ser jo, hvad der sker. Jeg ser, når jeg hjælper stofskiftesyge mennesker med at finde ud af, hvor i stofskiftet er de syge, så kan vi årsagsbehandle. Når vi årsagsbehandler, så kan vi faktisk få rigtig mange mennesker med stofskiftesygdom til at blive raske, blive medicinfri og få et godt liv uden smerter i ledene, uden hele tiden at kæmpe sådan helt overlevelsesmæssigt for at have bare den mindste smule energi. Men det kræver, at man lever stringent, og i hvert fald i en lang periode bliver man nødt til at gøre det, hvis man skal være rask. Så alt det her snak om stofskifte for, mennesker, som aldrig ellers har haft nogen særlig stofskiftesygdom eller noget helt normalt stofskifte, som jo godt kan blive lidt langsomt og lidt dovent. Der handler det om flere ting, men en af tingene handler blandt andet om, at vi hjælper med at afgifte kroppen, får hormonerne til at køre, som de skal, hjælper kolesteroltallet, for det er det, der skal transportere vores hormoner rundt i kroppen. Og når vi begynder at hjælpe kroppen med alle de her processer, så sker der noget med ens energi, som det er sindssygt, undskyld mit udtryk. Det er fuldstændig vanvittigt. De fleste rammer den her, det er jo et 11-dages program, og de fleste rammer den omkring 8. til 10. dagen, hvor energien den går fuldstændig bandsej. Altså jeg var der, hvor jeg begyndte sådan at tænke, jeg håber ikke, det bliver ved det her, for jeg kunne nærmest ikke sove om natten. Men jeg var fuldstændig udhvilet om dagen. Jeg havde slet ikke nogen problemer med, at jeg sådan gik hen og faldt lidt i søvn hen på eftermiddagen, eller sådan nogle ting. Og det var fuldstændig helt vanvittigt. Så stofskiftet begyndte at virke, energiniveauerne kom fuldstændig højt op, og som sagt, så tabte folk sig også rigtig meget af det. Det, der så er interessant, det er jo så, hvis vi kigger på den anden side af julen, fordi det her, som vi gør, hvis vi gør det op til julefrokosterne, eller der, hvor vi ved, vi har flere dage i træk, hvor vi skal alt muligt, så er det sådan, at når vi så gør det før jul, så får vi højnet stofskiftet, vi får renset leveren, og når vi gør det, så de ting, vi kommer i kroppen, fordi der kan det godt være rigtig svært at skal du se, jeg muter lige dig, Birgitte. Sådan der. Så der kan det godt være rigtig svært at få kroppen til at fungere optimalt. Så når vi har renset de her ting, og kommer alle de her ting ind, flæskesteg, snaps, øl, konfekt og hvad det er, vi ellers kommer ind, og i øvrigt sidder meget stille, så vil vi for det første forberede stofskiftet på, at det skal holdes oppe. Det er den ene ting. Den anden ting er, at leveren nemmere kan få produceret tingene videre, så det ikke bare bliver sådan en skraldespand, vi lærer det hele i. Og når vi så kommer til efter jul og nytår, så skal vi til at afgifte leveren, før at vi ligesom kan begynde at arbejde videre. Men der kan man simpelthen gøre det, at man, hvis man føler på den anden side af jul og nytår, at man er lidt vask, og man er lidt oppustet, og man måske lige alligevel har fået taget lidt på, så kan man simpelthen køre den en gang til i de her 11 dage, og så er kroppen fuldstændig op i gear igen. Det synes jeg egentlig er super, super interessant, at vi kan hjælpe kroppen så meget, når vi har forståelse for, hvad det er, der sker i den. Så
nu tænker jeg, at måske der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål til alt det her. Og så kan I enten kan I lige markere med en hånd, eller I kan skrive over i beskeder, om der er noget, som I ikke synes, jeg har været omkring. Jeg har jo viden om mange felter, men noget, som måske er lidt mere relateret til, hvordan vi afgifter kroppen, og hvordan vi kan få stofskiftet og sådan nogle ting til at køre, eller noget omkring det basale sundhed. Er der nogen, der sidder med nogle spørgsmål omkring det, som kunne tænke sig at vide noget mere om det? Der er stille. Jeg snakker også meget, jeg ved det godt. Men jeg har også altid meget på hjertet, når jeg holder de her webinarafter. Jeg har jo gjort det på en lidt anderledes måde den her gang. Jeg har jo valgt at... normalt så tilmelder man sig inden webinaret, og så får man jo så de her beskeder. Nu har jeg gjort det, spredt det sådan lidt mere bredt ud, for at se egentlig, om interessen, hvor den ligger hen. Det ser ikke ud til, at der er nogle spørgsmål. Nå, men jeg havde jo også lovet jer, at der skulle være nogle præmier i dag, for overhovedet at deltage. Og skriver jeg lige, Birgitte, du kommer ind lidt senere. Jeg skriver lige dig på sædlen her også, jeg har. Jeg har simpelthen sådan en hel blok her med sedler, og dem har jeg foldet sammen. Jeg har foldet den sidste her også. Så jeg tænker, at den første, vi trækker, det vil være til detox-forløbet, hvor man simpelthen får udleveret hele detox-forløbet med opskrifter og alting. Det koster normalt 700 kroner. Eva, du har et spørgsmål. Dejligt. Vil du skrive det, eller vil du sige det? Jeg kan fjerne din... Du har fjernet mikrofonen, Eva. Det er mig, Hej, Eva. Hej. Nej, ikke rigtigt. Jeg har ikke rigtigt. Jeg synes, det er meget spændende, det du fortæller. Det bekræfter meget, at det jeg går sådan og hygger mig med omkring mad. Men jeg tænker meget på, hvordan er det nu med... når man stopper med den udrensning og begynder at spise normalt, kan man så lave sådan en udrensning jævnligt et par gange om året, eller hvordan ser fremtiden ud? Altså, det som der jo er i det er jo, at det er ret normalt mad. Men når man laver en detox, så er der jo selvfølgelig nogle aspekter i det, som går direkte på at rense leveren. Og det er der også her. Og det skal man ikke gøre alt for tit. Ikke så krasbørstigt. Fordi det har kroppen simpelthen ikke godt af. Så man kan sige, at man kan sagtens køre den. For eksempel, at man kører den nu. Og så siger, okay, jeg synes simpelthen, jeg har brug for at gøre det igen i januar. Det er fint nok. Og så kan man sagtens gøre det en gang eller to mere i løbet af året. Men ofte skal man ikke gøre det. Det var jo kun 11 dage. Det er stadigvæk helt normalt mad. Og der er også ting. Opskrifterne kan man jo fortsætte med fuldstændig. Det er jo helt normalt mad, som bare er sammensat på en måde, så kroppen får alle de rigtige næringsstoffer. Og derved kan man fortsætte, hvor man så bare bliver nødsaget til at fjerne nogle af de her lidt, lidt krasbørstige ting. Der er blandt andet en elixir, som man laver på blandt andet ingefær. Og det er hensigtsmæssigt ikke at drikke den til evig tid. Det har kroppen ikke godt af. Men at man tager den jævnligt, og sådan, det kan kroppen sagtens klare. Eller lever efter retterne sådan stort set til hverdag. Og der er jo retter til, at man spiser 3 måltider 3 gange om dagen. Eller man spiser et måltid 3 gange om dagen. Og det er der opskrifter til. Så man kan sagtens fortsætte, og så kan man bygge lidt til og gøre videre. Så man kan stadigvæk fortsætte den gode stil, og så have selve detox
delen, hvor man tager det her elixir og de her forskellige andre ting, det kan man se i hele forløbet der. Dem kan man tage i perioder nogle gange om året, men ikke noget, man skal fortsætte med. Var det svar nok, Eva? Yes, det var det absolut. Men altså, nu laver jeg så meget andet omkring min kost, du ved, det ved du jo godt. Og jeg har sådan lidt, jeg er lidt tung i numserne og starte noget andet, noget nyt, kan jeg mærke. Altså, det er sådan lidt, ja, skal jeg virkelig også på det igen? Fordi det koster overskud og kræfter at kaste sig ud i noget, der er meget nyt for mig, det du fortæller. Hvad jeg selv gør, hvor jeg fandt sådan det der to gange om ugen og sådan, ikke? Ja. Men som jeg også synes renser ud, når man faster, ikke også? Ja, men så en mere dybere en, det har jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg har mod til, fordi når jeg er sulten med mellemmåltid, hvad så? Hvad skal jeg gøre? Ja, altså det man kan sige, det er jo, at jeg har jo forsøgt at lave det sådan, så man ikke er sulten. Fordi en af de største synder i ens livsstil, det er jo, hvis man er sulten. Og man kan sige, hvis man gerne vil tabe sig, så er man altså nødsaget til at være lidt sulten en gang imellem. Fordi oftest, så er det fordi, der kommer for mange kalorier ind. Som kan være en medårsag i hvert fald. Det er ikke altid det hele årsagen, for jeg ser tit folk, der er hormonelt ramt, som uanset hvor meget kalorieunderskud de lever med, så kan de ikke tabe sig. Og der er det nogle helt andre ting, vi skal ind og arbejde med, fordi der er vi nødsaget til at få stofskiftet op på, hvad skal man sige, et højere niveau over en længere tid. Hvor her, der har jeg jo sørget for, at det er helt almindelig mad, men det, som du også snakker om, at man skal jo finde overskud til det. Og der er jo meget mentalt i det. Der er jo både den her med, at det orker jeg ikke. Og jo mere vi fodrer hjernen med den her, det magter jeg ikke, det orker jeg ikke, jo sværere bliver det. Hvorimod, at hvis vi ligesom vender den om, og så siger, hvor jeg glæder mig til det her, hvor er det bare fedt det her. Så kan vi alle sammen godt mærke den der energi, der kommer. Og så kan det godt være, at man et øjeblik efter, så ryger man lidt tilbage i den, det magter jeg simpelthen bare ikke. Men hvis man så hele tiden prøver at arbejde med den del, og så sige, du skal lade være at bruge de her ting, men det skal jeg, det er nødvendigt, men brug det her, hvor jeg glæder mig, hvor er det fedt, og prøv nu at se alle de her lækre retter, og prøv nu at se billederne, og hvor smager det godt. Så man sådan, og man kan sige, det uanset hvad man skal gøre her i livet. Hvis man går til det med en tung energi, og et negativt sind, så bliver tingene enormt svære og tunge. Men hvis man man ved godt, man går ind i noget, der er meget tungt. Jeg har for eksempel lige skulle læse en meget, meget tyk bog af nogle læger, der har skrevet om tarmsystemet. Og hold kæft, hvor var den tung. Men det er jo vigtig viden for mig at have. Og jeg var aldrig kommet igennem den, hvis det var, at jeg ikke havde tænkt, hvor jeg glæder mig til, prøv at se, hvad de ved, de her ting, hvor er det fedt, at jeg kan få den viden. Så var jeg simpelthen ikke kommet igennem det. Så det handler enormt meget om, at vi har et positiv tilgang til tingene, sørger for, at vores sind og vores tanker får de her positive ting omkring det. Og det er lige meget, hvilke aspekter her i livet, som vi skal igennem. Hvis vi ikke har et positivt mindset på det, så vil det blive svært. Mennesker, der hader deres arbejde, det er da enormt svært at trække sig op hver morgen til at gå på arbejde. Og hvordan fanden i pokker i helvede, for at sige det rent ud, finder man energien til det? Jeg anbefaler jo så, at man jo vælger at ændre kurs så hurtigt som muligt, men at man i den mellemliggende tid vælger at sige, men det er så godt, og jeg elsker Rasmus og Erna nede på arbejde, og vi har det så sjovt i frokostpausen, eller hvor jeg glæder mig til min frokostpause, eller finder de der små huller, der sådan kan bære en igennem tingene. Så i virkeligheden, så er det noget med, vi kommer både med nogle overbevisninger fra vores, og det, nu er vi tilbage igen til den sociale arv, som igen kan være både gode og dårlige. Men det kan være de her begrænsninger, vi har fået med. Det kan være ting, der er blevet sagt til os, da vi var børn. Det kan være ting, som dukker op, når vi er voksne,
hvor vi simpelthen begrænser os selv, fordi jeg er jo ikke god nok, jeg fortjener det ikke, jeg er ikke dygtig nok, jeg kan ikke det her. Hvis vi så prøver at arbejde med den her at sige, jeg er pissegod, jeg ser skide godt ud, når jeg kigger mig i spejlet, jeg elsker mit liv, jeg elsker at stoppe om morgenen, så sker der bare nogle ting, som gør, at vi finder et overskud, og man kan sige, nu kan jeg godt sige os kvinder, fordi vi er kun kvinder, der sidder på i dag. Vi har jo, de fleste af os, der sidder her, tror jeg, har fået børn. Og jeg tror ikke, der er så mange af os, der har set frem til fødslen. Vi har set frem til, når det var overstået, og det er det, der får os det igennem. Vi har set frem til det, der kommer ud af det i sidste ende, og det er det, der får os igennem, at vi ved jo godt, at vi skal igennem smertehelvede. Men det er stadigvæk det, der får os igennem, det er, at vi ved, at der kommer et lille vidunder ud i den anden ende. Og i virkeligheden er vores dagligdag ikke anderledes. Det er bare de små sejre, vi skal huske at fejre, og ikke altid bare gå efter de store. Det var en masse snak. Men giver det mening for jer, at vi snakker om det her med at ændre mindsetet? Ja, selvfølgelig. Det er det, jeg prøver på hver dag. Ja. Altså, det handler om det at være positiv, ikke? Men det, selvom det er svært, men det er ikke altid. Det lykkes nogle gange. Ja. Det er jo klart. Ja, det er jo klart. Det er også, altså det er... Hvad vil du så foreslå, og hvad har du at foreslå og komme med, altså det der 11 dages menu? Hvad indeholder det? Jamen det, man kan sige, for mig er det jo helt normalt noget, og det er ikke sikkert, det er det for alle. Jeg har efterhånden haft rigtig mange igennem det her program. Jeg tror, jeg har haft et eller andet, der ligner 150-200 mennesker igennem programmet. Og der har været mennesker, som synes, at det var uoverskueligt. Der har været mennesker, som synes, det var da nemt nok. Der har været mennesker i alle retninger. For mig er det normalt mad, og det er fordi, jeg er vant til at lave mad fra bunden af. Jeg er vant til at sørge for at købe så rene råvarer som muligt. Der var en, der mente, det var meget dyrt, hvor jeg så sagde til hende, jeg har været nede og købe alt, hvad jeg skal bruge af frugt og grønt og bær til en hel uge for lige under 500 kroner. Jeg synes ikke, det er dyrt. Man skal selvfølgelig også have noget kød, fjerkræ, så man får noget protein. Der er vegetar, der har været på det. Hvad siger du, Eva? Selvom det er økologisk, for det ved jeg, at du køber meget økologi. Ja, jeg køber kun økologi. Ja, okay, det er godt så. Ja. Jeg kører 100% økologi, og det gør jeg jo igen, fordi lige så snart at vi kører de her, hvis vi køber konventionelt, uanset om det er grøntsager, om det er kød eller hvad det er, så har vi nogle uhensigtsmæssige giftstoffer, sprøjtemidler og alt muligt andet skidt og møg, som kommer ind i produkterne. Og jeg ved godt, at det også er målt i nogle af de økologiske produkter, men det er der i langt mindre grad. Det er den ene ting, og i mange produkter er det helt væk. Noget af det, man skal holde for øje, det er sådan noget som hvedemel for eksempel. Der er stort set noget hvedemel i Danmark, som ikke indeholder nogle forskellige problematiske stoffer. Og det er jo nok noget at gøre med, at når de sprøjter markerne i Danmark, så er der simpelthen ikke lang nok afstand til de økologiske marker. Og så flyver sprøjtemidlerne og så videre, hvor man kan sige sådan noget som tomater, agurker og sådan noget, som måske er lidt mere isoleret, hvor man sprøjter direkte ned, og ikke bare flyver over med en flyvemaskine eller kører rundt med en stor traktor. Der tror jeg i virkeligheden, at der er en del af svaret i det. Men økologisk er helt klart at foretrække. Det der også er i, når man kigger på økologisk/biodynamisk kvæg, så kan man måle en meget højere indhold af omega-3 fedtsyre, som er en sund fedtsyre. Hvorimod at hvis man køber konventionelt, så måler man en meget højere mængde af omega-6 fedtsyre, og ikke en af de gode omega-6 fedtsyre. Det er simpelthen noget af det dårlige fedtsyre, vi får der. Blandt andet, hvis man godt kan lide laks, det kan jeg sådan set godt. Problemet er, at det er laks, som er i fangeskab, og de bliver fodret med piller, som mad, kalder de det, men det er jo igen produceret til dem, og der er alt for meget omega-6 i,
Og det vil sige, at fisken indeholder ikke nok omega-3, den indeholder simpelthen for meget omega-6. Og det er også derfor, jeg altid prædiker, sørg nu for at få et tilskud af en rigtig god omega-3. Jeg ved, Eva, du ved, hvilken en jeg sværger til. Den er ikke god for alle. Laks fra Færøerne skal du købe. Hvad siger du? Færøernes laks. Ja, det kan bare være rigtig svært at få fat i. Og igen det her... Det har de i fiskeproducten, der køber jeg i verden. Ja. Og det har de faktisk også i Farum. Ja. Jeg tager så tit noget af alt det andet fisk, for det synes jeg også er spændende. Men jeg tager stadigvæk et tilskud af omega-3. Og sidste gang jeg fik målt min balance, og jeg får 10 ml flydende fiskeolie hver dag. Jeg sørger for at få fisk eller skaldyr stort set hver dag. Og når jeg bor i Spanien, så er det nogle gange 2 gange om dagen, jeg får fisk. Og alligevel så fik jeg faktisk målt et for lavt indhold af omega-3 i forhold til omega-6. Og ikke fordi mit ligger specielt faretroende dårligt eller noget, men jeg havde faktisk forventet, at det var en lille smule bedre, end det var. Og det viser jo 2 ting. Det viser, at det man indtager har ikke et højt nok indhold af det, der hedder EPA og DHA-fedtsyrene. Og så kan det også vise, at mit DNA har jeg en problematik i forhold til fedtstoffer. Hvilket også gør, at jeg har nemmere ved at lagre fedtstof eller fedtceller på arme og ben og sådan nogle ting. Og det er jo igen noget, så kigger vi på den DNA-mæssige del, og hvorfor er det så, at nogen er større end andre, osv. osv. Så der er flere ting, der spiller ind i det. Og så kan man sige, mangler man for eksempel sin galleblære, så er det uhensigtsmæssigt at tage en flydende fiskeolie. Så skal man have kapsler, fordi det nytter ikke, når man begynder at optage det allerede fra mundhulen af, så får man simpelthen tyndskid af det, for at sige det rent ud på godt dansk. Og det kan være en teskefuld, der kan gøre, at man 10 minutter efter sidder på toilettet, og det hele bare vælter ud i den anden ende. Og det er simpelthen fordi kroppen ikke kan, når man ikke har galleblæren, så kan man ikke behandle fedt korrekt inde i kroppen. Og det er et kæmpe problem, at lægerne ofte fjerner galleblæren, frem for egentlig at finde årsagen til, hvorfor at galleblæren har det dårligt, og så simpelthen arbejde med det i stedet for at begynde bare at fjerne den. Men det er sådan en lidt anden, lidt nørdet snak i, hvad det er, der sker i en bestemt sygdom. Så det var sådan lidt bonusinfo om, hvilken slags fedtstoffer, der er hensigtsmæssige også. Og så igen, lad os lige tage den med olivenolie. Det skal være koldpresset, det skal være økologisk, og det skal være jomfru. Det vil sige, det er den første presning, der er lavet, og den er ikke behandlet af producenterne. Den er ikke dampet, steamet, puttet rensebenzin i, eller andre mærkelige ting, som man faktisk finder i for eksempel sådan noget som Kærgården, og Bakkedal og Bissell-produkter og sådan noget. Der finder man jo nogle rigtig, rigtig skidte produkter, som bestemt ikke hører til i noget, der skal hedde mad. Så nåede vi så langt. Flere spørgsmål? Jeg tjekker min olivenolie, den er ikke kold, den står ikke koldpresset, den er organik, ekstra, ja. Den må da være god nok. Men hvorfor skal den være koldpresset? Det skal den være, fordi at når den bliver koldpresset, så får du, det er den første presning, der kommer fra oliven, og så beholder du alle de polyfenoler, der er i. Men det skal ikke være koldpres. Nej. Så er den så ikke på koldpresset? Skal der stå koldpresset, hvis den er koldpresset? Eller er den så ikke, hvis det ikke står, tænker jeg? Altså jeg vil ikke lægge hovedet på blokken for det, men det skal helst stå, at det er en koldpresset økologisk. Okay. Men man kan sige, at der er også nogle andre ting, der nogle gange kan stå på den. Det er, hvis der står, at den er behandlet. Der kan nogle gange stå, at den er behandlet på en eller anden bestemt måde. Det kan godt være lidt svært at lure nogle gange, om der gør det. Jeg skal lige se en gang. Gitte, du spørger.
Så din anbefaling er at tage 11 dage kort før jul, for ikke at blive utilpas i julemaden. Ja, det er det. Det er, og i virkeligheden kan man tage den allerede nu. Man behøver ikke at vente til lige før jul, fordi effekterne virker over længere tid, især hvis man fortsætter med at spise en del af retterne, og ikke bare ligesom siger, nå, det var de 11 dage, og så sætter man sig tilbage, og så begynder man at putte i hovedet. Det, der jo altid virker bedst, kan man sige, og det er jo fordelen ved at lave det her detox-program, det er, at man højner sit energiniveau helt enormt. Og når man gør det, så får man også lidt mere overskud til at få noget mere bevægelse ind i sin dagligdag. Og så bliver det også lidt nemmere. Så kan man nemmere holde stofskiftet lidt mere oppe. Og det er jo noget af det, som man gerne skulle lukrere på, når det er, man har gået sådan 11 dage igennem. Der er jo ikke, man kan sige, det er jo fuldstændig tåbeligt at gå 11 dage igennem på detox, og så bare sætte sig tilbage og tænke, om det var det. Så drikker jeg lige en halv flaske vin til aftensmad, og vi skal også have nogle store bøffer med bernæs og bagkartofler med smør i og sådan noget, så ved vi jo godt, så kommer det jo hurtigt tilbage igen, fordi leveren, den får jo alt det, vi kommer igennem. Så jo bedre man ligesom kan forberede kroppen ved at lade være at komme alt muligt i det de dage, hvor man ikke skal noget særligt, jo nemmere kommer man igennem julen uden at have taget på, jo nemmere kommer man igennem julen uden at få fokaliseret sin lever. Og jo bedre har man det i den anden ende. Man kan meget bedre holde sit energiniveau oppe, og det er jo, altså jeg vil sige, hvad bliver det mørkt, når klokken er 4:30, 20 over 4, 4:30 og sådan noget lignende. Man har sådan en tendens til at få lyst til at gå i seng sammen med hønsene, ikke? Når man lever i Danmark på den her årstid. Og pesticidfri fisk kan man købe hos gårdmesteren.dk. Mange tak for info omkring det. Er der flere spørgsmål, kommentarer eller noget? Vi er sådan ved at have nået en times forløb her, hvad jeg vil sige, en aftentime. Hvis der ikke er flere spørgsmål, så tænker jeg, at jeg trækker lige en vinder her. Jeg tager lige noget at komme derop i. En pose her. Jut. Nå, og vi starter med et detox-forløb til en værdi af 700 kroner. Jeg har vundet den. Det har Helle Brugert. Du har simpelthen vundet. Vi kan lige skrive sammen bagefter, Helle. Tillykke med det. Og så har jeg jo så et gavekort til Marbella Fitness Camp, så hvis man har lyst til at tage med en tur på ferie i uge 18 næste år, så giver jeg 500 kroner i rabat. Det er simpelthen den fedeste ferie. I kan også læse mere om den inde på min hjemmeside. Det er sammen med en kollega, jeg har, der hedder Marianne. Og Marianne, hun er TRX-instruktør. Jeg er jo funktionel træner, hvor jeg går meget op i, at man kan lære at bruge og løfte sin egen krop på forskellige vis, og så for at styrketræne på en god ordentlig måde. Så lad os lige kigge ud. Har en seddel her. Eva Weissmann. Du har simpelthen vundet 500 kroner, Eva, til, hvis du skal med ud og rejse næste år. Så I to... Det er fantastisk. Det kunne da godt være, at jeg kunne finde på det. Hvad uge er det? Det er uge 18. Det hedder den 28. april. Der er jo fantastisk i Spanien på det tidspunkt. Det er simpelthen så lækkert. Jeg kigger på det. Ja, vi tager snakken, Eva. Ja. Men Helle Brugert og Eva Weissmann, tillykke med jeres gevinster her. Så vil jeg sige tusind tak for jeres deltagelse i dag. Og jeg håber, at I fik noget ud af det. Hvis det er, at I er blevet nysgerrige på at komme med på detox-forløbet, så ligger den inde på hjemmesiden. Der kan I læse en hel masse om den. Og der står en masse af det, jeg har sagt. Og så ved I selvfølgelig også lidt mere i dag, fordi I har fået lidt mere dybdegående omkring, hvad er det gør ved kroppen og så videre, så videre.
Så nu vil jeg bare sige tusind tak for i aften, og en fornøjelse, at I har deltaget. Tak. Tak, hej. Hej hej.